Hej igen. Så er det godt nyt fra B2B-messen Kolding. Den 6. oktober er en vigtig dato at huske. Mellem kl. 13 og 18, der er der 70 virksomheder med lokal interesse for Kolding-området, som har booket en stand på den her messe. Det er helt vildt så dejligt med den her opbakning, som har været til den her messe. Nu venter vi på, at du kommer forbi og tager dialogen op. Det her det er meget bedre end Mødebook. De er alligevel ikke hjemme den her dag. De er ude i Sydbank Arena mellem kl. 13 og 18. Det, der er godt ved en messe, det er, at det er ikke noget med Google at gøre det her. Det her det er real life. Det her, du kan se folk i øjnene. Det her, I kan tale sammen. Og det her, vi kan lytte til hinanden. Vi kan have en dialog omkring dine tanker og idéer, og vi har god tid til at fortælle omkring vores koncepter og de styrker, som vi har ved et eventuelt samarbejde. Så vi håber, at du sender dine kollegaer, du inviterer dine gæster, aftaler I mødes derude. Det bliver en super dag. Og den aktuelle udstillerliste, den kan du se hernede på www.b2bkolding.dk. Det er også her, du kan bestille gratis billetter, så du kommer hurtigt ind den her dag. Men der er også mulighed for, at du bare kigger forbi, put den i kalenderen, sving forbi, hvis det passer ind. Så er jeg sikker på, at det bliver en rigtig super dag. Vi ses. Ha' det godt.